Hej, Kai. Hej. Nå, det var godt. Hvis jeg nu kan lide sømte, så er det godt. Er der nogen, der skal have ild i røven, så er det nu. Er der magneter på de der? Nej. Nej, tror jeg. Du må gerne prøve. Nej, jeg skal ikke prøve. Men jeg synes, du er dygtig. Tak for det. Skal vi snart have fundet ud af, hvad der skete 9/11?
Ja tak. Ja tak. Ja tak. Det skal vi. Nej, det er det. Det er ansvarligt. Det skal stilles til ansvar. Og det skal gå hurtigt. Det skal gå hurtigt. Det skal gå meget hurtigt. Alt det der startede et krig siden 9/11, det stopper ikke, medmindre vi finder dem, der lige skal tage ansvar. Hvem er det, der skal tage ansvar? Lad os få en retssag. Lad os få en retssag. Hørt. Tak nogen for en dommer. Der er ikke sket en skid. Vi er bare startet i krig. Vi er medierne. Det skal stoppes. Det skal stoppes nu. Hørt. Tak. Sådan. Hørt.